at vi nu har været hjemløse i en time snart. Ja, og vi har lige taget et æble. Og vi er sådan næsten lidt Svendborg. Ja. I hvert fald på vej at gå derned. Og har lige gået op ad en høj bakke. Ja, og vi har fundet ud af, at det nogle gange kan være ret fedt at være hjemløs. Og tage chancer. Ja. Det er også godt. Men det er farligt med lastbilerne. Ja. Det er meget farligt, ja. Det her, nu er det så gået 2 timer, og så vi har tækket om 10 kroner, og så har vi fundet 8 kroners pant. Så har vi købt et pølsehorn og lidt vand. Vi er meget udmattet. Utrolig udmattet. Ja. Vi har gået helt fra Ollerup til Svend. Ja. Nu. Heldigvis er vi snart ved et sted, hvor vi kan tage noget med og Ja. få noget energi. Ja. Det er noget. Ja. Det er utrolig hårdt at være hjemløs. Nu er der gået for 3 timer. Ja. Er der gået. Og så er vi på vej hjem nu. Det var ikke så sjovt dog. Det var lidt kedeligt. Ja, vi kedede os lidt. Jeg vidste ikke rigtig, hvad vi skulle lave så. Det er gået 4 timer, og vi har lige været inde i Køkat og fået en børnebold. De var meget sure inde i klubben. Jeg ved ikke, hvad det er. Altså, man må nødt til at tænke på lidt kreative måder, når man skal være hjemløs og finde noget mad. Ja. Så vi var også inde i Kreds og Smag for at få en smagsprøve. Og det var anden vildt bager. Ja, Det var mega godt. en anden bager, hvor det også er meget lækkert. Og så har vi set 9 handsker. Ja, 9 handsker. Ligge på Og jorden. 2 hjemløse. Og 2 hjemløse. En er saltet forbi, og en anden bare gik rundt på en i 2 sekunder. Som nok var alkohol. Ja. Og så var det fået før. Min lår gør næsten. Vi er på vej hjem fra Svendborg. Ja, vi er nok hjemme om cirka 2 timer. Nej, Det er noget. Halvanden time. Halvanden time. Så har vi fået nogle gode minder, så tror jeg det i hvert fald, og fundet nogle gode ting. Og holdt nu der første blæser herude, mand. det er hårdt at være hjemløs. Det er så. Jeg har aldrig haft så ondt i fødderne før. Heller ikke jeg. Det er sindssygt, så næst det gør. Vi tør ikke at løbe, fordi det gør så ondt. Ja. Så bare Men heldigvis så sidder vi på en bænk nu, og er næsten ved vedkilde, så vi er snart hjemme. Ja. Vi skulle aldrig have gået til Svendborg. Nej, det var helt for sjovt. I det mindste gik vi til København eller Odense. Det talte vi om på et tidspunkt. Nej, det var ikke. Jo, det